Okay, for helvede. Lol. Vi fucker, mand. Hvad fanden sker der? Det ringer. Vi tror, den fanden ikke. Hvad fanden sker der? Hvor så siger. Okay. Hvis der var vi så er det død. Vi finder det ikke, du mand. Magnus! Magnus, hvad Magnus! Hvad fanden? Hvad fanden? Hvorfor er du der nu? Hvad fanden? Hvorfor? Er det ikke det, der er? Jo. Hvad fanden? Ja, Magnus, jeg vil gerne spille bolden til mig, så ja, du spiller bare til mig. Ja, fedt. Vi hører til her i dag. Ja, vi hører til. Ja. We're coming from mainland, you know. No, okay. We are from Russia. We like to get sugar. Magnus, nej, jeg fik det ikke. Okay, Magnus, de går nu. Så vi så lige før, så kom der nogle mennesker, så vi lærte bare sådan. Vi har lige rendet til de forkerte. Hvad fanden sker der, mand? Magnus, jeg har mistet alt håbet. Jeg har ikke hamster med, jeg har ikke pizza.
Det er jeg heller ikke, mand. Jamen, jeg er fucking ligeglad med dig. Nu vil jeg spise dig. Jeg om på den anden side. Hvad? Så Magnus, vi laver planer her. Det. Ej, for helvede, Magnus, det er den der bygning. Det er den fucking bygning. Nej, det er jo ikke. Nej, det er det ikke. Magnus, jeg håber ikke, det er den bygning, for helvede. Fordi hvis vi så har bare stået her og rendet. Kan we come up here? No, we can't, okay. Hvad fanden sker der, mand? Hjælp! Hjælp! Vi er fanget! CSGO! Magnus, du bliver aggressiv! Magnus, hvad fanden skal du gøre? Magnus, jeg vil gøre shit! Hvorfor? Jeg ligger på det. Det er vores det er det. Ja. Det er vores vej. Mhm. Op til det. Ja, og tæt lige lidt op, ja. Og så gør vi der. Ja, det var kalden. Magnus! Hvorfor? Jeg vil ikke være alene her! Nej. Magnus, hvad kan ske? Magnus! Jeg falder! Jeg faldt! Ja, den er helt anderledes. Magnus, der er monster! Ja, fuck ja! Ja, fuck! Det var fucking cringe. Ja, Magnus! Ej, Magnus, det var der, hvor du... Ej, Magnus, prøv lige at gøre det igen. Jeg fik det på video. Ja. Der er ude for altanen! Hallo! Magnus, nu skal jeg åbne for os. Magnus, nu skal jeg åbne for os. Det gør jeg også. Er du helt seriøst, Magnus? Jeg tager et elevator, når det her det er sket. Jeg tager elevatoren op, fordi elevatoren der er der varmt i den. Nå, men nej, for helvede. Hvad nu, hvis den stopper? Så har du ikke nogen mobil. Nej, men den stopper ikke. Magnus, nu kører din fuck... Magnus, jeg tager bolden.